det er fedt, det er fantastisk. Det er jo vores eksamen jo, altså det er jo det er nu vi skal se om vi har gjort det godt nok. Det synes vi jo egentlig at vi har. Vi har gjort det vi kunne i hvert fald. Og så er det jo så ved at udfrakomme faktorer som i år jo så har været den manglende nedbørne, der har været en helt stor faktor. Spændende er det. Det er helt sikkert. Det er jo altid sjovt, når det store grej bliver rullet frem, og det gør det jo altid, når det er solskin og tørvejr. Den super fine vækst, vi havde igennem hele foråret, og sådan set også del af forsommeren, gjorde jo, at vi havde forhåbninger omkring 10 tons per hektar. Det må vi så nedjustere en lille smule herhen i forbindelse med midt på sommeren, hvor vi har haft en lang, lang tørkeperiode, og vi har næsten ikke, så at sige, ikke fået regn siden 1. maj måned, så det er været under pres. Så er vi så nået til finalen nu, hvor vi så får at se, hvorvidt vi får det udbytte, vi drømmer om. Vi er slået i gang her omkring klokken 1, og vi lige ved at være færdige med at køre yderomgangene, så begynder det at blive alvor. Det ser ud til, at den har klaret sig rigtig godt. Jeg kan sige, fordelen ved den manglende nedbør er jo så, at den er jo ikke blevet klasket til jorden. Jeg kan sige, den har lagt sig en lille smule, hvor der er dobbelt tildeling af gødning, og hvor der også ser ud til at være et pænt lag korn på. Men den ligger jo ikke hårdere, når vi sagtens skal samle den op. Den første indikation, vi har fået på høsten her nu, er, at vi ligger omkring 11-12% vand. Så lige ved det angår, der kan vi i hvert fald ikke klage. Men lige hvor mange kilo der er i, det bliver spændende at se.